Shaka Loveless og usynlig på en dejlig fredag eftermiddag. Er jeg usynlig, Mikke? Det ved jeg ikke. Kan du ikke se mig? Er du der? Jeg står lige over i hjørnet, kan du ikke se det? Jamen, så lukker dig lidt frem. Ja, ja, ja. Jamen, så må jeg være usynlig. Jamen, det er meget fedt. Så kan man slippe afsted med lidt af hvert. Ja, det er det. Men vi kommer altså ind på, Jajen, i løbet af de næste par timer. Der kommer vi altså lidt ind på, hvorfor sexspørgsmålet er så vigtigt for dig. Jamen det er fordi, det, for det første, så er det mega spændende. Og for det andet, så er det jo noget, som alle mennesker har brug for. Og for alle mennesker elsker at lytte til sexspørgsmål. Altså jeg vil også sige, du får nogle høvl engang imellem, ikke? Ja, ja, men altså jeg kan jo ikke lave noget i medien uden at få høvl. Altså det kan jo ikke lade sig gøre. Så skulle jeg jo simpelthen bare droppe medierne. Ej nej, altså der er ikke nogen, der kan pille mig ned. Sådan er det jo. Jeg får også høvl i SNR dykker ned, jo. Der får jeg det i mig også høvl, ikke? Ja, det er jo det. Sådan er det. Ja, men altså du ved, der skal være nogen i samfundet, der stikker næsen frem. Ja. Fordi ellers så ved de andre jo ikke, at de har næsen tilbage, jo. Nej, det er også på vej til dig i den her time her. Der er blandt andet musik fra Christina Aguilera, der er også musik fra Jung, og så ligger Maria K. også klar. Men allerførst, ja, så skal vi i selskab med David Guetta og John Newman, og et af de gamle numre, som Whitney Houston lavede, nemlig If You Really Love Me. Hun er en lille pige med meget, meget stor stemme, Ellie Goulding og Burn. Det kan du godt lide at sige hver gang, at du spiller hende. Det har jeg lagt mærke til. Jo, hun er en lille pige. Ja, ja, men hun også med en stor stemme, som du plejer. Nej, det må man sige. Hun har en kæmpe stemme. Men, men en ting er sikkert, Jajen. Nu skal vi altså til det. Ja, men det skal vi da. Fordi at, nu skal jeg lige have en forklaring på det der med de der seks spørgsmål der. Ja. Fordi at, der er ingen tvivl om, at du har en mening. Og det er jo godt. Det er jo godt. Ja, jeg bliver nødt til at have en mening. Det er ikke godt at være en mand og ikke have en mening. Nej, det er det. Men oven i det. Så har du så også, hvad det hedder, en husmasse fans, som lige pludselig, ja, man kan ikke sige, havner der lidt ned, ikke? Jo. Er det fansen, når du gør det, eller hvad? Eller er det dem, der ikke er fans? Jeg vil næsten sige, det er måske de der damer der, der lige tænker, hvad helvede er det, han snakker om, ikke? Men okay, seks spørgsmål. Ja. Hvad er det, der har den vigtighed for dig? Fordi du er jo selv glad for sex, jo. Jeg elsker sex. Altså, ja. Sex hver dag, det synes jeg, det er. Og det er jo godt for helbred, skal man huske på. Og det er jo bare mange gange blevet til noget i dag, som jeg synes, det er lidt sørgeligt, fordi, jeg ved ikke, selvfølgelig er der mænd, der er lidt af impotent og sådan nogle ting, måske ikke har så stor lyst og sådan noget. Men generelt, så tror jeg, at de fleste mænd derude for en højtale, de har sådan rimelig fast lyst sådan året igennem. Ikke? Og de er sådan meget stabil. Derimod kvinder, det går op og ned, og så hvis de ikke lige når vasketøj, så har det noget med sexlivet at gøre, og jamen, er de lidt sure på manden, så har det også noget med sexlivet at gøre, og så går det ned, og så videre, ikke? Det er jo sådan jo, altså de blander jo alt ind i sex, ikke? Og det er jo kun, mange gange så går det jo ned, jo. Altså det er også det der, når du møder en kvinde for første gang, ikke også? Jamen hun vil jo hele tiden. Om så er det oppe i køkkenbordet, eller ude på trappen, eller et eller andet, så vil hun det bare med det samme, ikke? Så snart der går de der 3 måneder, så begynder det sådan langsomt at gå ned og ned og ned og ned, fordi så er det ikke så spændende med kvinder, de er jo meget draget af spænding, og er det her noget nyt, og du ved, nu kan de også kæmpe for den her mand, og sådan nogle ting. Og når manden han så viser, at okay, jeg vil jo den her kvinde, jeg elsker hende virkelig, og hun kan stole på mig, og alle de her ting, så tænker man, okay, det er jo virkelig værdifuldt for et forhold, ikke også? Men hvad gør kvinderne mange? Ej, jeg siger jo ikke alle, men jeg siger flertallet af kvinder. Så siger de, han er ved at være lidt kedelig. Jamen, der er jo ikke så meget kæmpe for mere. Ej, det bliver da også lidt, du ved ikke også. Og så alle de der virkelig guldkorn, du ved, som manden han egentlig tilbyder, ikke også? Jamen, det bliver bare til noget pis i stedet for hos kvinden, ikke? Og så til sidst så er hun mere interesseret end nogle andre mænd. Altså, vi ser så mange kvinder i dag, der elsker hop fra pæk til pæk. Altså, det gør de. Altså, så snart de er ikke så interesseret i at binde sig. Det er det samme på alle de her dating-apps, du ved, ikke også? Så står det jo, men jeg er jo seriøs. Jeg er simpelthen så seriøs, ikke? Og når man så tænker, okay, fedt nok, jamen, hun er jo seriøs hende der, ikke? Når man så går ind all in for det her forhold, ikke også? Og man viser, du ved, det. Altså, alle de der guldkorn, man tænker, det er virkelig sundt for et forhold, ikke? Jamen, så bliver det bare sådan lidt kedeligt. Jamen, han er jo også så forudsigelig, og jamen, altså, han er jo nem at regne ud, og alle de der ting, og så bliver det bare boring, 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 ikke? Og så er det, jamen, så til sidst, så kommer den der, jamen, jeg har ikke sådan, du ved, jeg har ikke sådan lige, jeg har overskud til et forhold,
og du ved, sådan alle mulige pisundskyldninger, de har, ikke også? Og så i virkeligheden, så er det fordi, de allerede er i gang med at line up den næste gut, så de kan jump på ham, ikke? Og det lyder virkelig sørgeligt, men det er bare sådan en datingmarked er i dag. Det er fuldstændig kynisk og koldt, og jeg vil sige, 90% af skylden, det er, jeg må tilslå, det er kvinderne, fordi det er dem, der kører det der show der. Så ved jeg godt, så kan vi se bort fra de der bad boys og fuck boys, du ved ikke også. Det er jo selvfølgelig dem, der slipper af afsted med at have masser af kvinder, fordi dem kan de, kvinder kan jo ikke helt styre dem der, så de kæmper jo for dem der, ikke også? Selvom de er jo helt syge ud, ikke? Men det kan de jo godt lide jo. Altså, de vil jo hellere have en, der render rundt. Altså, nu skal man jo huske på, en ting er, hvad kvinder siger, men noget andet er, hvad de handler på. De handler på noget helt andet, end hvad de siger. Det lover jeg dig. Det er rigtigt. Ja. Så, og nu er der selvfølgelig masser af kvinder derude foran højstand, der er blevet pisse sur på Jørgen Bertelsen, ikke? Men altså, de skal jo også have facts noget vide, sådan er det bare. Ja. Man må sige, du er godt inde i det i hvert fald. Ja, jeg er bare inde i det. Jeg følger både, du ved, kvindelige psykologer inden for kvinder og så videre, så jeg har virkelig sat mig ind i den verden, og jeg må bare tilstå, hver eneste gang, jeg bliver klogere på kvinderne, jo mere sørgeligt er det, desværre, og jo mere rystet bliver jeg faktisk. Er det sådan, at mændene bliver lidt usynlige, tænker du? Jamen altså, man kan vende rundt og sige, hvis man bare ønsker at have en masse sex rundt omkring, så er det jo det perfekte marked rundt omkring, kan man sige. Fordi kvinderne, de elsker, og de har ikke lyst til at binde sig. Ikke så mange af dem. Og du ved, dem der så har bundet sig, ikke? De kan godt leve i et forhold måske i flere år og sådan nogle ting. Men det er fordi, de ikke har opdaget noget, der er bedre. Fordi kvinder, de vil hele tiden søge efter noget. Er der nu noget, der er lidt bedre? Er der nu noget, jeg mangler, ikke? I deres drømmeverden, ikke? Fordi at de lever i en eller anden univers, hvor manden han skal være supermand, og de må selvfølgelig gerne have masser af fejl, men manden han må ikke have nogen som helst fejl, ikke? Altså, så snart der bare er lige et eller andet prik, de kan sætte ved ham, ikke? Jamen, så leder de efter noget andet, ikke? Og det er derfor, jeg siger, selv dem, der er seriøse, de er jo faktisk mega useriøse, for det er jo ikke seriøst. Altså, fordi der er også mange ting, vi skal finde os i med dem, men vi kører alligevel mange gange videre, ikke? Men de kan ikke holde til ret mange små ting. Så er de allerede videre til den næste, fordi de tror, at han er jo meget bedre, ikke? Ja. Ja. Ja, det er sørgeligt, ja, men det er sørgeligt. Sandt. Det er sandt. Det er det med sørgeligt. Jeg undskyld mig, men det er sørgeligt. Ja, ja, og jeg har jo prøvet det af fuldstændig, så jeg ved, hvad I snakker op, jo. Ja, det går. Plus jeg så følger en kvindelig psykolog, fordi jeg kunne også vælge at følge en mandlig psykolog, men så vil de jo bare sige, nej, det er jo fordi, han er mand, og sådan noget. Nej, så jeg følger en kvindelig psykolog, og hun giver mig faktisk ret i det her. Det må jeg sige. Ja. Sådan. Yes. Og med det, ja, så skal vi altså til at på noget musik, Jein. Men vi er slet ikke færdige nu. Nej. Lige her, der skal vi tilbage til 1986 i selskab her med Genesis og Invincible Touch. Fantastisk nummer her fra Mabel. Put your name on it. Skal jeg putte navnet på den, eller hvad? Ja, det er det. Men Jein, vi er slet ikke færdige nu. Nej, nej. Fordi nu er vi jo inde omkring det her sex halløj her, ikke? Ja, ja. Men ja. Spørgsmålet er, hele det her emne her, generelt bare det her med at komme hinanden ved, med den her tiltrækning af kvinder og mænd. Ja. Jamen, der er nogen, der siger, det er der noget mærkeligt noget. Altså, og hvis kvinderne er sådan der, jeg siger selvfølgelig ikke alle. Vi skal selvfølgelig sige, det er jo ikke alle. Men, der er nogen, men der det er i hvert fald flertallet, jeg vil sige, det er sådan. Altså snakker vi, er det 2/3? Ja, jeg vil sige nærmest 80%. 80%? Ja, det er virkelig mange. Altså virkelig mange. Det er altså mange. Ja, det er det. Altså, jeg kan jo godt sige, at jeg har da selv haft mange kvinder igennem mit liv. Og ved du hvad? Jeg kan jo se mønster i det. Jeg siger jo ikke, at jeg er fejlfri. Jeg er da slet ikke fejlfri, selvfølgelig ikke. Men jeg synes selv, at jeg indeholder rigtig mange gode ting for et sundt forhold. Det må jeg så sige. Tillid og en, man kan stole på. Og alle de der ting, du ved ikke også. Men ved du hvad? Det bliver bare ikke værdsat i dag. Det er mere sådan noget sygt noget, som bliver værdsat. Altså, du ved, hvis de hele tiden skal gå og tænke over, ej, hvor er han nu henne, og kan jeg nu stole på ham, og du ved, hele det der, hvor de skal bruge. Du ved, men derimod, hvis de nu kan slappe helt af, og de kan nyde deres liv, og de ved, jamen, jeg ved, hvor jeg har min kæreste eller mand, og sådan noget, ikke? Jamen, det bliver røvsygt for dem jo. Det er jo det, der er problemet. Altså, alle de værdifulde ting, det bliver røvsygt for dem. Så vil de hellere bruge deres kræfter på alle de der syge ting med, om vi ved ikke helt, hvor vi har ham, og han er lidt mystisk, og alle de der pis ting, ikke? Jamen altså,
Men det er fordi, vi har mange sådan nogle toxiske kvinder derude. Jeg ved ikke, der, altså det har vi jo også mænd, det er slet ikke det, men altså, der er altså virkelig mange, du ved, der har ja, haft nogle problemer gennem deres liv, der har gjort, at de blev sådan. Så. Okay, yes. Ja. Lad os holde os til det. Ja. Og så tænker jeg, at vi skal jump på noget musik igen. Ja, lad os jump på noget musik. Yes, mens kvinderne, de jumper på nogle mænd. Ja, vi skal tilbage til 1987. Ja. Rick Astley, kender du? Ja, ja, jeg spiller ham rigtig meget. Og selvfølgelig det her Never Gonna Give You Up. Vi er stærkt på vej mod toppen af timen, og det er vi i selskab her med det asiatiske band, som hedder Years and Years. Her var det Starstruck. Starstruck? Yes. Hold op. Men inden vi når så langt, skal vi en lille smut tilbage i 2000. Nå. No. Vi skal til Australien. Nå. No. Ja, ja, ja. Der er det jo varmt nede. Ja, ja. Og så er det bare røvkoldt her i Danmark. Ja, det er det. Det er det. Men udover det, skal vi hente Savage Garden frem. Ja, de er gode. De var nemlig rigtig gode, og ja. Da de var i Danmark at spille, der tilbød man det danske pigeband Soap at varme op for de her. Ja, Soap er altså også gode. Ja. Ja. Altså, ja. Det ja, var de i hvert fald. Det var de i hvert fald. De er jo ikke mere. Altså, de eksisterer jo ikke mere. Nej, de eksisterer jo ikke mere. Nej. Og det var der, og det var også der, at Danny Cool kom ud af. Ja, han var cool, var. Ja, Danny Cool, han kom jo netop ud af den her familie her, Soap, ikke? Altså, okay, som, ja. Som var en del af alt det her musik, halløj, ikke? Ja. Men det her, det var et af deres største numre, de nåede at lave, nemlig Affirmation. Så fik vi altså sat anden time i gang af fredagsshowet på en fredag eftermiddag. Og nu skal vi altså til det. Nu skal vi til det. Nu kommer de her spørgsmål. Det gør de, ja. Det ligger, vi ligger altså ikke ud med 6 spørgsmål. Nej, men altså, det gode til sidst jo. Ja, lige så fint. Der var faktisk 6 spørgsmål, vi ligger ud med, kan jeg se. Nå, okay. Det er Vivian, der har skrevet til os. Ja. Og Vivian, hun skriver, hej fredagsshowet. Jeg skriver denne besked, da min mand er holdt op med at tænde på mig. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der er sket, eller hvad der er sket i de sidste 6 måneder. Hvad skal jeg gøre? Ja. Hvis han holder op med at tænde på ham. Altså det, jeg vil sige, der er nogen mænd, som bliver træt af det samme hul, hvis man kan sige det på den måde. Men det vil jeg sige, det er altså kun nogen mænd, tror jeg. Altså jeg synes jo, altså... Ja, altså jeg synes jo, hullet er fantastisk ud, hvor mange år man så har haft det. Men altså, sådan er jeg jo. Men det, jeg bekymrer mig lidt for, det er... Der kan være 2 muligheder af det. Inden så har han en eller anden speciel lyst, som hun ikke rigtig kan opfylde. Og han måske ikke rigtig tør fortælle hende om det, fordi han måske tænker, at det synes hun er ulækkert, eller et eller andet, som han tænker, det er måske for lidt for kinky til, at jeg vil gøre det. Og der er det jo så nogen mænd, der kan finde på at gå til en prostitueret og betale for at få det, der er gjort, fordi det måske er sådan lidt fucked up i hovedet. Altså, fordi sex er jo mange, mange, mange ting, og det er fra menneske til menneske. Nu ved jeg godt, at de fleste, de har nok sådan nogenlunde almindelig sexlyst. Men der er også nogen, der stikker helt ud. Altså, der er jo nogen, der vil pisses i hovedet, og jeg ved snart ikke hvad, ikke? Og, altså, det er jo helt, helt, helt vanvittigt, hvad der er nogen mennesker, der vil have, ikke? Og, som tænder dem. Og det kan også have noget at gøre med fra deres barndom og nogle traumer og ting og sager, som kan gå ind og påvirke deres sexlyst, så det gør, at de lige pludselig har nogle helt mærkelige lyster. Så der kunne jeg godt forestille mig, at han måske ikke rigtig tør fortælle hende det, at han er sikker på, at hun synes, at det her det er bare for ulækkert, eller det kan jeg alligevel ikke få hende til, eller sådan noget. Og så, ja, så har han måske ikke så meget lyst til det normale, måske. Men jeg kan også frygte noget andet, og det er jo, at han simpelthen har en anden ved siden af. Og der er det jo så, hun skal lægge mærke til, har hans dagligdag ændret sig? Er han begyndt, når han kommer hjem, måske lige skynde sig at tage et bad med det samme, for eksempel? For lige at få vasket sig ren af duften fra en anden kvinde, måske? Eller han kan... Han måske skal ud og gå mange lange ture om aftenen, eller jamen, der kan være mange ting, du ved... der gør, at han lige pludselig ændrer sit adfærd i dagligdagen. Og der skal hun altså være meget opmærksom, fordi der kan det jo være, at han får et eller andet ind i det der tidsrum. Måske begynder han meget overarbejde, eller på et eller andet kursus et eller andet sted, som han så er en anden form for kursus, han dyrker.
Jamen altså, der er mange muligheder, men det skal hun i hvert fald meget opmærksom på. Så jeg vil sige, der er de to muligheder, at det er derfor, hans lyst er, og jeg går ikke ud fra, at han er sådan blevet impotent lige pludselig. Altså hun skal i hvert fald lægge mærke til det, og så skal hun også tage en snak med ham på et tidspunkt. Men jeg synes, det første, hun skal lige prøve at se efter det der, om det er fordi, han er en utro. Og så skal hun selvfølgelig tage en snak med ham. Det er i hvert fald det, jeg vil sige. Yes. Og få det bragt på banen. Og hvis det er sådan, hvis det er det der med nogle specielle lyster, så synes jeg, hun skal sige til ham, du skal bare vide, at hvis det er fordi, du har nogle specielle ting, jeg synes også, der må hun jo bare sige, jamen jeg synes også, det kunne være lidt spændende, at vi gør noget andet, end det vi plejer. Fordi så kunne det godt være, at han tænker, okay, jamen, så kan jeg måske godt, ikke? Du ved ikke. Og så kunne hun i hvert fald få hul på bylden der, og så må hun jo så for guds skyld ikke, når han så åbner sig op, så må hun for guds skyld ikke sige, det gider jeg godt nok ikke det der, eller det synes jeg godt, at det er for meget, eller det er godt nok perverst, eller det er et eller andet, ikke? Fordi så er han jo ligesom blevet, først så skal han åbne sig op, og så bliver han banket lukket. Så er han ude af døren, ikke? Ja, det er det. Så der bliver hun nødt til at gå op med sig, uanset hvad det kommer, så bliver hun nødt til at skal på en eller anden måde gå på kompromis med det. Ja. Ja, jamen, så. Er det det, vi har også det? Ja, de to muligheder der, ja. På vej til den her time her, blandt andet musik fra Puff Daddy, der er også musik fra Troels Gustavsen, og så får du musik fra Jung og Lee Sonsen. Allerførst her, ja, så er der musik fra Topic i samarbejde med S7, jenne Break Me. Christoffer, ja, ham kommer man altså ikke udenom på den internationale popscene, og han repræsenterer jo faktisk Danmark udadtil, kan man sige, og det er vi meget stolte af. Ja, og han gør det jo rigtig godt. Ja, helt sikkert. Her var det If It Weren't For You, som det hedder. Ja. Godt. Vi skal videre med spørgsmålene. Det skal vi da. Fordi der er kommet et fra Katrine. Ja. Og hun skriver, hej to. Hvad skal man gøre, hvis ens 13-årige datter er begyndt at gøre, som det passer hende? Hun kommer fuldt hjem, pjekker fra skole, og nu har skolen fået nok. Hvad skal jeg gøre? Ja, det er... Altså hun har i hvert fald, hun går sammen med nogle dårlige kammerater. Det er næsten 100% sikker. Hun har nogle, som ikke er godt for hende. Jamen moren skal simpelthen, hun skal simpelthen sige til hende, at jamen når du er sådan der, så får du ikke rigtig lov at komme ret meget ud. Så må du simpelthen blive hjemme, fordi når du ikke kan finde ud af at opført orden, når du er ude, og så videre, så skal du være noget med hjemme. Og så skal hun selvfølgelig, når hun ser det der, hvis hun nu kommer hjem fuld for eksempel, så skal hun sige, okay, jamen når du ikke kan lade være med sådan nogle ting, så tager vi nogle af lommepengene. Vi tager for eksempel din mobiltelefon. Du har ikke noget abonnement på din mobiltelefon, og jamen altså alle de der ting, du ved, luksusting. Hvis hun plejer at få lidt mærketøj en gang imellem hist og pist, du ved ikke også, som hun går op i, jamen så er der ingen mærketøj længere. Så bliver det noget fra Føtex, ikke, for eksempel, ikke, er det mest nødvendige. Og så kan man jo så sige, jamen okay, begynder du at ændre din stil, og begynder du at blive en god pige igen, jamen så åbner vi lidt op for posen igen, når du kommer lidt af de gode ting tilbage igen. Ja, altså det er jo... Det er jo det der med, at når unge de kommer ud på sådan en skråplan, men altså, der er ingen tvivl om, hun også går sammen med nogle venner, som ikke er godt for hende i hvert fald. Det er jeg næsten sikker på. Hun skal i hvert fald begynde at lukke ned for alle de der goder, hun får. Det er som regel noget, der godt virker på ungen, fordi du kan godt stå og sige en masse til dem, men det går ind i den ene øre, og så ud af den anden øre. Jamen, hvad kan hun ellers mere sige? Altså, hun kan jo sige, jamen, så skal vi til at have inddraget nogle andre i det, kommunen og ting og sager, og det går ikke ud fra, at du synes, der er lyst, du har lyst til. Og du skal også bare vide, at det var ikke længe, de begyndte at gå og holde øje med dig, og så kom vi ud i noget rigtig træls noget for hele familien. Så, altså, det der med lige at få en alvorlig snak med hende om det, det er i hvert fald også tiltrængt, tror jeg. Men jeg vil bare sige, folk, der har teenager, jamen altså, det er så svært. Altså, det er nok noget af det sværeste i ens liv. Det der. Altså, mens de er helt små, så kan man putte dem i sengen, og du ved, man har styr på dem, ikke? Men så snart de begynder at rende rundt, ikke? Jamen altså, det er bare op ad bakke.
Især når det begynder at blive lidt med teenager og sådan noget, fordi så kan man ikke sådan gå hen til forældrenes hus, hvis de skal ind til en veninde, og de skal, du ved ikke, jamen, så kan man ikke sådan gå med dem derhen længere, ikke? Så, du ved, altså det er sådan lidt svært, ikke? Før da de var helt små, så kunne man godt sådan lure, hvordan er forældrene også lidt, og har de styr på det hele, og alt det der, ikke også? Det kan man ikke rigtig, når de når op på de der 13, 14, 15 år og så op, altså det bliver lidt svært, ikke? Men jeg vil i hvert fald sige, at hun skal prøve noget af det, jeg har sagt her, og så må du vende tilbage, hvis det stadig ikke virker, men altså, det er jo ikke noget mirakel, så det er svært for alle med teenagebørn, det er det bare. Det er det, vi holder os til? Ja. Lige her, der skal vi tilbage til 1997, og der skal vi i selskab her med Puff Daddy og Pete Evans, her det I'll Be Missing You. Det er altså et nummer, der kan få en i rigtig godt humør. Katrina and the Waves, her var det Walking on Sunshine. Ja, men det er heller ikke så, altså jeg vil sige, det er måske lidt varmt at sådan gå på de der solstråler, ikke? Hvad det mener du? Det kan det jo godt blive i hvert fald. Selv hvis det er sådan ned på sandet, du ved ikke, og det står der flere timer varmet op, og så kommer man hoppende der bare fødder igennem sandet der. Der er kommet et spørgsmål mere her. Ja. Det er en anonym en, okay, der er skrevet ind til os. Men ja, vi kender selvfølgelig godt hendes rigtige navn. Det er klart, men hun vil gerne holde sig anonym, så vi kalder hende Annette. Ja. Hej fredagsshowet. Jeg skriver som anonym, jeg har et problem med min mand. Han vil ikke have sex på den måde, jeg gerne vil. Han vil kun have det i normal stilling, men det keder mig. Hvad skal jeg gøre, for at han ikke bliver sur? For jeg vil jo ikke miste ham. Men det er selvfølgelig også fint, det der med, at hun siger, om hun ikke gør ham sur, og du ved, og hun vil heller ikke miste ham, og alle de der ting. Det virker til, at hun værdsætter ham meget højt, og elsker ham højt, og sådan nogle ting. Men altså, sexliv, det er jo noget, hvor vi begge to skal gøre noget godt for hinanden. Vi kan jo ikke bare sige, at det er kun den ene, der skal tilfredsstilles. Jo, det kan man godt gøre indimellem, men så skal du også nogle gange byttes lidt, ikke? Også man kan jo ikke, altså, der er også tit, jeg går mere op i at tilfredsstille kvinden, for eksempel, end min egen behov. Sådan har jeg det tit, men altså hun bliver nødt til at have en snak med ham. Hun skal sige til ham, hør her, jeg ved godt, at missionærstillingen, det er, den elsker du, og det er også rigtig dejligt, altså det jeg elsker den også selv, ikke også, men det vil jeg bare sige, at der bliver hun nødt til at sige, jamen, der er også nogle andre ting, jeg gerne vil. Og når vi har sex sammen, så skal det jo også være for os begge to, ikke kun for dig. Så jeg vil meget gerne, at du også begynder at tage hensyn til mig, og ikke kun dine egne behov, og hvad du kun kan lide. Og jeg vil næsten vædde på, at hvis han for eksempel siger, nu tager jeg dig bagfra, du får nogle klask i røven. Det kan 99% kvinder bare, altså de elsker det. De elsker, de er helt vilde med det, ikke? Måske rykke lidt i håret samtidig med, og sådan lidt, du ved, ikke? Tag dem op på skulderen, og så bare give den gas, ikke? Altså, det er sådan, at det er kvinder jo fuldstændig pjatter med. Så hvis han, det skal han altså lære, det der. Det bliver han nødt til. Men også hvis der er andre ting, hun godt kan lide, så skal hun sige det til ham, og så sige, jamen selvfølgelig gør vi det, du også kan lide, den ene halvdel af tiden, men så skal vi også gøre noget den anden halvdel af tiden, som jeg godt kan lide. Fordi sex er for os begge to, ikke kun for dig. Og så, hvis han er en ordentlig mand, så skal han jo også tage det til sig og gøre noget ud af det. Fordi hvis man ikke er, hvis man bare er sådan en vatpig, der bare tænker, jamen det er bare mig, der skal noget ud. Jeg skal kun have det sådan, ligesom jeg vil have det og sådan noget. Jamen altså, det er jo ikke en ordentlig mand. Altså det vil jeg sige, det så er han meget egoistisk, ikke? Og så hun, ja, han skal, altså. Det. Og så må hun også sige til ham, jamen ved du hvad, altså, hvis du slet ikke gider, jamen så har jeg jo heller ikke så meget lyst, som vi plejer at have, kan hun så sige. Så er man jo til at undvære lidt, kan man så sige. Fordi hun er ikke for at tilfredsstille hendes lyster. Ikke fordi, jeg synes ikke, man skal ikke bruge sex som et våben, men man kan selvfølgelig godt sige, at hvis han slet ikke gider tilfredsstille hendes behov, jamen så vil man også normalvis måske tænke, okay, men jeg har heller ikke helt så meget lyst, fordi jeg får ikke helt det samme ud af det. Så hvis det ikke er sådan, du ved, hun simpelthen cutter ham for sex, det skal hun selvfølgelig heller ikke gøre, men altså, det kunne godt blive lidt mindre, så indtil han begynder ligesom at tage sig lidt sammen, måske. Det, hvis han ikke kan lære det, ved han, at hun bare snakker med ham om det, det burde han jo kunne, men hvis han ikke kan det, så er det sådan lidt, så bliver man nødt til at prøve lidt noget andet, måske. Så ja, det er mit råd. Det er det, vi holder os til. Ja. Det her, det er Madonna.
Vi er også der på vej mod toppen af timen, og det er vi i selskab her med Dua Lipa og Dance the Night. Ja, men vi skal danse hele natten jo. Ja, men inden vi rammer toppen af timen, så skal vi i selskab her med Bryan Adams og Melanie C. Og vi får også helt tilbage i 1998. Ja. Og det er selvfølgelig kæmpe hitet, der hedder When You're Gone. Ja. Yeah. Fantastisk nummer her for One Republic. Jeg var det, I Ain't Worry. Nej, men det er ikke en grund til at være urolig. Nej, lige præcis. Eller bekymret. Men vi skal jo videre med de her spørgsmål her. Ja, fordi når jeg svarer på de her spørgsmål, så er der ingen grund til at bekymre mere. Nej, det er det, du er jo verdens klogeste mand, ikke? Det er det, man siger. det prøver jeg at bilde mig selv ind. Ja. Ja. Det tror jeg også, at jeg vil gerne, men jeg tror, at til betragtning af, hvad det hedder, lige på de punkter, der jeg tror bare, jeg holder mig i mål, fordi så kommer jeg ikke til at sige noget forkert. Jeg kan se mange kvinder derude, der bare synes, jeg er den dummeste, de har hørt på. Men problemet er bare, at jeg har alligevel ret. Det skal du se her. Ja. Det er Adam, der har skrevet til os. Okay. Nu har det været kvinder resten, ikke? Så nu er det faktisk en mand, der har skrevet til os. Okay, ja. Han skriver her. Hej fredagsshowet. Jeg har en datter på 14 år, som er gravid. Hun vil beholde barnet, men jeg synes, det er alt for tidligt. Og synes, at hun slet ikke er klar til det endnu. Det ødelægger hendes ungdom, men hun bliver pissesur, når jeg prøver at snakke med hende om det. Hvad skal jeg gøre? Jamen for det første, så er det jo helt vanvittigt, for hun er ikke engang 15 år, hun er ikke engang dyrke 6, og så er hun alligevel blevet gravid, ikke? Så det er jo helt fucked up. Så det er klart, hun kan jo ikke tænke så langt. Altså, hun ved jo ikke, hun kommer til, som han selv siger, hun kommer til at gå glip af hele hendes ungdom. Og nu ved jeg ikke med faren der, er han også under 15 eller hvad, for ellers så er det edder på det med ulovligt. Så er det godt nok, så er det mindreårigt. Nej, det er det, nej. Man skulle næsten tro det, for det var lige før, at man ikke kan gøre en gravid, når man er under 15, tror jeg. Nej, det ved jeg ikke, men altså det kan, godt, det kan man nok godt, ja, men altså ja. Der har ikke været så mange år, hvor der har været skrald i den der. De tænker sig jo ikke op. Ej. Men han bliver jo nødt til at have en meget alvorlig samtale med hende, og sige til hende, hør her, er du klar over, at du kommer til at gå glip af det og det? Og så skal hun simpelthen nævne alle de ting, som hun kan lige pludselig ikke gøre. Hun kan ikke lige pludselig tage biografen om aftenen, eller hun kan ikke lige pludselig... Du ved, det hun plejer at kunne gøre, bare uden at skulle tænke. Fordi så skal hun være derhjemme for barnet 100%, og så skal han sige til hende, du skal jo ikke tro, at jeg gider at passe dit barn. Selvfølgelig vil jeg da godt hjælpe dig lidt, men det er dig, der hovedsageligt har ansvaret for barnet. Også selvom du kun er 14. Og så må du lige se, hvor alvorligt det her det er, ikke også? Fordi det kan godt være, hvis han begynder at nævne alle de her ting, hun lige pludselig ikke kan, så kan det godt være, at hun begynder at tænke sig lidt om. Du kan ikke komme på diskotek. Du er tvunget til at skal have en eller anden til at passe barnet hver gang du for eksempel skal ud og i byen, for eksempel, eller. Og du skal også lige tænke på, at barnets far er nok ikke sikkert, at det lige er ham, der er der resten af livet for barnet, vel, i den alder. Så det vil sige, at når du så skal ud og finde en kæreste, så skal du lige pludselig finde en kæreste, der har lyst til at lige pludselig skal have en med et barn, som ikke engang er hans. Og det, jeg tror faktisk, der er mange kvinder derude, der ikke helt tænker over, at for manden, ikke også, nu skal man jo huske på, at de fleste kvinder, det er jo mange gange kvinderne, der slår op med manden, i forhold til manden, der slår op med kvinderne. Det er jo langt, langt, langt flere kvinder, der slår op med manden end omvendt, ikke også. Så det vil sige, at det er en meget stor risiko for en mand at gå ind til en kvinde, der har børn. Fordi du skal huske på, at i det øjeblik, hun temmelig sikkert kommer efter et stykke tid og siger, at nu er det blevet for kedeligt, og så kommer hun med alle de der undskyld, som jeg plejer at sige, du ved ikke også, så er det på grund af det, og jeg har ikke lige overskud til det ene og det andet, og så virkelig så, fordi der er en anden mand på vej ind og skal overtage hans plads. Du skal huske på, en mand, han er jo nået at blive både glad for hende, men han er også nået at blive glad for barnet, forhåbentlig, hvis han er et godt menneske. Ikke? Så det vil sige, at ikke nok med, at han skal lige pludselig miste en, måske en kvinde, han elsker rigtig højt, så skal han også til at miste kontakt til et barn lige pludselig, eller to, eller tre børn, eller hvor mange hun nu har. Og det er altså ikke særlig fedt for en mand, vil jeg lige hilse at sige.
Fordi det er jo hele hans verden, der ramte sammen. Altså lige pludselig en masse, som han lige pludselig kom til at holde meget af, dem har han lige pludselig ikke mere. Og han er jo ikke engang ret til at se barnet, for det er jo ikke hans barn jo, for eksempel. Ikke? Så han kan jo risikere, at det øjeblik, han går ud af døren, så ser han aldrig det barn mere, for eksempel. Han ser ikke hende, det er jo hårdt nok. Men hvis han, nu er jeg blevet rigtig glad for barn, og så det jo, og det kan han jo, det kan han godt prøve at forklare hende. Altså, hvilken alvor der er i det. Og hun er så selv kun 14 år, hende der. Så det vil sige, at alle de kærester, hun får fremover, jamen de skal jo gå ind til det der. Og det, skal man, det kan man ikke regne med, at altså, der er også mange mænd, der ikke tør det der. Fordi det er stor risiko at gå ind til det. Og så er det også den der, han kan også sige ting, jamen jeg synes også, vi skal prøve den der, ligesom det var hende der, ham der skrev, jeg kan ikke, det var en dame, tror jeg nok, hvor at hun har fået anbefalt, at hun skulle have sådan en kunstig mave på, så hun kunne prøve at se, hvordan det var at være gravid. Du ved, sådan at gå med det der kæmpe mave, du ved, ikke også? Så kan det godt være, hun bliver træt af det. Det er også en lille ting, man kunne prøve, for at få hende til at indse, at det måske ikke lige er det bedste. Hun skal være noget ældre, før hun ligesom skal have et barn. Og jeg ved godt, det er oppe og bakker at forklare sådan en på 14 år. Men ellers, jeg kender ikke reglerne angående det der, om han, fordi det er jo forældrene, der bestemmer over barnet. Om de kan kræve, at hun får en abort, det ved jeg simpelthen ikke. Og om det er en god idé, det ved jeg så heller ikke. Det er godt nok meget svært for mig at svare på lige netop det der. Men det kan man selvfølgelig undersøge, men jeg vil i hvert fald sige, at det er en god ting at prøve på at få hende til at vågne op til virkeligheden ved en samtale. Er det det, vi holder os til? Ja. Fordi jeg tror nemlig også, at du er ret i, at der skal ske noget. Mm. Altså, de er nødt til at gå ned til den læge der, ikke? Så simpelthen have den der mave på der, ikke? Så ja. Hun prøver at rende rundt med den. Ja, ja. Og det skal jo også gå ret hurtigt, fordi efter 3 måneder, så kunne hun ikke få en abort jo. Nej, det er det. Og vi ved ikke lige, hvor langt hun er henne jo heller ikke. Det står der faktisk heller ikke noget om. Nej, det er det. Det er det. Nogle gange kunne jeg godt ønske mig, at dem, der skriver ind, de skriver lidt mere information. Fordi de skriver godt nok lige om selve problemet. Men det kunne være fedt, de der også skriver en masse bonusinfo, så vi ligesom har noget, altså du ved, så vi kan leve lidt mere ind i den verden. Ja, og så vi kan forholde os til noget mere. Ja, vi kan forholde os til noget mere, ikke også, når man skal give et svar, ikke? For jeg synes tit, man mangler et eller andet, fordi det er jo ikke en tvivl om, vi får selvfølgelig selve spørgsmålet, men der er også mange gange, mange ting bag det, man godt kunne tænke sig at vide lidt om. Ikke fordi det skal stå en hel roman, men måske sådan lige en 3-4 ekstra ting, der kunne være rart at vide i forbindelse med, når man skal give sig et spørgsmål. Det er det, vi holder os til. Ja. Vi er her på vej til at blandt andet musik fra Craig David, men allerførst det er Asta Nora. Altså, hun kommer i hvert fald ikke ud af musikbranchen forløbet, det er helt sikkert. Lise Sørensen har været her i mange, mange, mange år. Ja. Og holdt op en karriere, hun har haft. Ja. Og stadig har. Ja, ja, det er rigtigt. Det her, det var forvandling. Forvandling, ja, men ja, vi forvandler os alle sammen. Og jeg kan lige sige, at sidste gang, der kom det her spørgsmål, så kom jeg faktisk til at slutte lidt af forkert, fordi... Det var noget med, at jeg kom til at sige et eller andet, give et spørgsmål, i stedet for at svare på et spørgsmål, skulle jeg have sagt i stedet for. Så fik jeg det rettet. Ja, men det var fint nok. Ja. Endelig. Der er kommet et spørgsmål mere, og det kommer fra Michella. Fint navn. Ja, det er meget, meget specielt navn. Ja, Michella, ja, men altså ikke, fordi jeg kender godt nogen, der hedder det, men det er et flot navn, ja. Mm. Der står, hej fredagsshowet. Jeg skriver til jer, da jeg har en søn, som jeg har med en anden mand. Han vil ikke kendes ved barnet, så jeg har holdt det hemmeligt for min søn. Men nu er han begyndt at spørge ind til det. Hvad skal jeg sige til, altså hvad skal jeg sige? Din far vil ikke kendes ved dig? Nej, det vil jeg simpelthen ikke tillade. Så nu henvender jeg mig til jer. Det er... ja, det er ret svært, ikke også? Men altså, det er også bare det der med, at sønnen har også brug for en eller anden form for info. Altså, han kan jo heller ikke bare leve det uvisse. Det synes jeg også, det er lidt synd. Nogle gange kan det også godt være, at sandheden gør ondt, men ja, hun kan jo selvfølgelig også pakke det lidt mere ind. Altså, simpelthen sige til ham, jamen ved du hvad... Jeg har ikke været så glad for at fortælle dig det her, fordi jeg synes ikke, det er så sjovt at skulle fortælle dig det. Men det er sådan, at din far, han er måske lidt umoden, og han har lidt for meget gang i mange ting, sådan du ved. Og han har ikke sådan interesseret sig så meget for kontakt til dig. Og så må man jo forklare, at der er bare nogle mennesker, der desværre ikke har så meget, føler så meget kontakt.
Og det er simpelthen derfor, at ja, at det er sådan, som det er. At han ikke sådan har så stor lyst til at have så meget kontakt. Men man kan jo heller ikke vide, hvis han så fik kontakt, så det lige pludselig opstod nogle følelser. Man kunne jo også lave et eller andet, du ved, så de tilfældigvis faldt ind med, at de lige kom der, hvor han kom, for eksempel, eller et eller andet. For man skal altså godt nok være en hård mand og følelseskold mand, hvis det er, at man bare ser, selvom det er en voksen barn, måske. Nu ved jeg ikke, hvor gammel han var. Der står ikke noget alder. Nå, der står ikke noget alder, okay. Men altså, hvis han alligevel ser ham, så skulle det godt være mærkeligt, at der ikke lige pludselig opstår et eller andet, skulle man synes, ikke? Så man kunne jo godt sådan tilfældigvis stå ind i ham, hvis det var muligt med sit barn der, ikke? Men ellers, jeg synes, hun skal bare sådan sige sandheden, men alligevel er sådan pakke det sådan pænt ind, så det ikke er sådan meget råt sagt. Fordi jeg synes også bare det der med at lyve over for ham og sige, det ved jeg ikke noget om, og sådan, du ved, fordi han bliver blevet med at gå og vade i det. Det er jo ikke bare sådan, at han lige kommer til at spørge om det en gang, og så går det over igen. Altså, det er jo sådan noget, du ved, det er jo meget vigtigt med de der gener der, at man har en kontakt til en mor og en far. Altså, man ser jo altid, dem der nu mangler den ene af dem, jamen, de vil jo hele tiden tit tænke på det. Jeg ved godt, der er nogle få procent, som bare er fløjtende ligeglade med det. Men det er altså ikke ret mange. Det er altså, jeg har godt nok mødt en enkelt eller to, der har været fløjtende ligeglade, i hvert fald ud fra, hvad de siger. Men altså, langt de fleste, de har en eller anden, de mangler et eller andet tilknytning til den person, som de aldrig måske har set, eller et eller andet, ikke? Så det er jo ikke et spørgsmål, hun bliver fri for. Så kan det godt være, at det går et halvt år, hvor han ikke nævner det, men så kommer det igen. Så et eller andet skal der jo siges omkring det. Og jeg synes bare, det der med at pakke det lidt soft ind, altså det er nok den bedste løsning, som lige hvad jeg tænker. Det er det, vi holder os til. Yeah. Er det ikke det, vi holder os til? Fordi det er jo faktisk rigtigt, hvad du siger. Yeah. Altså, hun skal jo ikke gå direkte ind og fortælle om, hvorfor. Nej. Altså, det vil, nu kender vi ikke andre på, vi kender ikke andre på drengen. Nej. Så derfor så vil det også være, hvis han er 10, ikke, så er det meget dumt, ikke? Hvis han er 17, så er det noget andet. Ikke? Ja. Men altså, jeg tror, hun skal forklare, det er også ligesom i dyreverden. Der er jo nogen, dyr i dyreverden også, jamen, de kan jo finde på at skubbe deres unger væk fra den. Ligefrem slå dem ihjel nærmest stykker. Og det er sådan lidt altså for os mennesker, der er jo bare nogen, der ikke har sådan et rigtigt bånd til deres børn. Som er slet ikke interesseret i det. Og det tror jeg, det er måske også vigtigt, at hun forklarer, jamen, altså, der er bare nogle mennesker, der ikke har den der tilknytning. Og det kan de måske ikke selv gøre for, det er bare den måde, de er på. Og det er selvfølgelig lidt sørgeligt, men det er nok det, din far, han ligesom har, det der med, at han ikke har det der bånd på en eller anden måde. Og så ved jeg godt, det er rigtig træls, og du også bliver ked af det og sådan nogle ting. Men jeg bliver også nødt til at sige, det er jo en del af verden, sådan er det bare. Der er bare nogle mennesker, der ikke har sådan særlig tilknytning til deres børn. Og så tror jeg da også, at han forstår det på en eller anden niveau, i stedet for at hun bare skal bilde ham en eller anden løgn ind. Yeah. Fordi han er jo ikke den eneste. Der er jo trods alt nogen, der har det sådan. Ja. Det er sådan, vi holder os til det. Yes. Så skal vi altså også til at få noget musik nu. Mm. Vi skal tilbage og hente Cher frem fra 1998. Her får du Believe. Beyoncé, If I Were a Boy. Og vi skal altså også lige gøre opmærksom på, at det er, altså, det er stadig efterårsferien, kan man sige. Ikke? Ja. Så det er jo sådan lidt... Det kommer an på, om det bliver sendt en genudsendelse engang. Så er det ikke sikkert, at det er efterårsferie der. Nej, det er det. Men udsendt er i hvert fald, det er efterårsferie lige nu. Ja, det er det. Og vi skal også gøre opmærksom på, at der selvfølgelig kan være trafik, fordi folk er på vej hjem fra ferie, og nogle er på vej lige til, ja, hvad kan man kalde det, ud og holde weekend, kan man sige. Så vi skal lige væbne jer med tålmodighed derude. Vejret, det er sådan, okay, sådan, ikke fordi det er... Ja, ikke fordi det er varmt, og ikke fordi vi render rundt i 25 grader, men vi er ikke nået til den tid endnu, hvor vi kommer ned under frysepunktet. Nej. Endnu. Ved du hvad? Jeg kan lige sige, ved at bo i et nyt byggeri, som jeg gør, der kan man altså spare mange penge i varme. Ja, med det? Ja. Altså nu har jeg jo kun 55 kvadratmeter. Altså jeg lever jo meget lille, ikke? Men til gengæld er det nyt og luksus og det hele, og der er alt teknologi, og det er super fedt.
og gulvvarme over det hele og så videre, ikke? Ved du, hvad mit forbrug på et helt år, og den står altså på 22,5 grader året rundt, ved du, hvad mit forbrug er på et helt år i varme? Mm. 1830 kroner. Åh, oh, okay. Det er altså okay. Ja, altså, det er jo så lidt, så folk næsten ikke tror på, når jeg siger det. Nej, det er altså vildt, det der. Det er altså voldsomt, det der. Ja. Hold om. Ja, ja, der kan man bare se. Ja, jeg synes lige, jeg vil sige det. Ja. Jeg synes lige, jeg vil prale lidt med det. Det skal du også, ja, fordi at, så kan vi da i hvert fald drømme os til sol og sommer, og ja, vi kan drømme os til, til de her meget, meget fine, fine strande, mm, badestrande og så videre. Ja. Fordi vi er, vi er jo inde i efteråret, og ja, lige om lidt, så går vi ind i vintermånederne, og så savner man sommeren. Mm. Så kan Pater Tisho i hvert fald tage os med sydpå, ja, og vi kan de selvfølgelig på Bailando. Yes. Er du klar? Rigtig, rigtig godt nummer her på Jimmy Allen. Her var det bedst shot, der altså også tager sig rigtig tæt mod lukketid. Og det betyder også, at klokken er stærkt på vej mod 18.00. Så det var dit bedste skud, var Mikkel? Det var selvfølgelig bedste skud, du. Ja, ja, fedt. Jamen, sådan er det jo. Og nu er vi simpelthen på vej til at... og skal overlade mikrofonerne til nogen, der er fuldstændig madness i hovedet. Det må man sige. Ja. Det er madness mixer. Og de er begyndt at stå banket ude, ikke også? Altså, fordi de er jo ikke til at... Altså, man kan ikke holde dem ud, jo. Nej, altså. Altså, vi er blevet nødt til at låse døren, jo. Ja, vi er blevet nødt til at låse simpelthen. Ja, de står og banker helt vildt, ikke også? Fordi de er bare inde, ikke? Ja. Ja, men altså, de er madness, du. De er simpelthen madness. Ja. Ja, ja. Det bliver også madness lige om et øjeblik her. Ja, ja, for de rykker ind med deres 80'er musik, det lover jeg dig. Yes, og det er altså på den anden side af klokken 1. Ja. Så glæder jeg, fordi de har noget at, ja, hvad kan man gerne have noget at servere? Ja, og de har også noget, lytterne ikke kan se. De har de der fede billedvinylplader. Ja, lige præcis. Som jeg savler over hver gang. Det er nemlig det, at de er fede. Ja, lytterne de må nøjes med at lytte til dem, de kan ikke se dem. Nej, lige præcis. Men jeg har set dem. Ja, du har set dem, ja. Det kan jo ikke nok dem ikke til at få noget camp på, ikke? Ja. Ja, så skal de da i hvert fald vise dem frem. Det tænker jeg faktisk. Ja, det er en god ting. Det er jo det. Ja. Men udover det, så er der selvfølgelig altså masser af god musik på vej til dig i løbet af aftenen her. Der er også, hvad det hedder, ja, Carsten Kramer i forfest. Og så efter det er der altså non-stop igennem natten. Og så når vi når til kl. 8, så er... du på med kulturhjørne. Ja. Og 9, ja, så går Morten i luften. Ja. Med chill. Og så har vi selvfølgelig... Er det der, hvor han chiller helt vildt? Det er der, hvor han chiller helt vildt. Og så har vi selvfølgelig Mark, som er på med Marks musiktime. Mm-hmm. Og så kommer du på med Jarens Corner. Ja, det er jo det. Det er jo det. Jeg tænkte på Lund. Holder han aldrig sådan den helt store fest? Det er altid kun forfesten, han holder. Lund? Han laver ikke forfesten. Nej, ikke. Nej, hvem var det så? Det er Carsten. Carsten, det var ham. Det er Kramer. Ja, Kramer. Det var ham, der lavede forfest. Det er rigtigt. Men laver han aldrig sådan den helt store fest? Det er altid kun forfesten, han laver. Nej, det er altid forfest. Det er fordi, han er ude nemlig på diskotek bagefter, ikke fordi han er DJ. Okay, så er det derfor. Nu har jeg fået forklaring på det. Det er nemlig lige præcis. Ja. Men inden vi når så langt, så skal vi selvfølgelig også huske at ønske jer en rigtig, rigtig god weekend. Og så har vi selvfølgelig her Gavin McGraw, der ligger i kulissen. Og der er gerne en at sige. Rigtig god weekend til jer, og pas på jer selv. Hej hej. Hej hej.